Skal du have dit livs skioplevelse, så lige nu hos Danski søger vi hotelpersonale til den kommende sæson. Så til glade gæster, god service og ikke mindst skiløb, så er det dig, vi søger. Mit navn er Kasper Simonsen. Jeg arbejdede hos Danski som hotelpersonale i Alpe d'Huez for 2 år siden. Og jeg hedder Christina Søby. Jeg har været på sæsonen i år i Tinje for Danski som hotelpersonale. Det at være hotelpersonale, det indebærer jo mange forskellige ting. Det er lige fra at være tjener i restauranten til opvasker, stå i baren og rengøring. Det er mange forskellige ting, og vores arbejdsplan bliver koordineret rigtig godt, så vi laver forskellige ting og roterer mellem vores arbejdsopgaver, så du aldrig bliver træt af at bare stå i opvasken. Og generelt det omkring selve arbejdet som hotelpersonale i Danski, så handler det også meget om, at du egentlig skal stå som på en eller anden måde som en guide-rolle. Du skal have et forhold til selve gæsterne, og du skal få dem til at føle sig godt tilpas dernede, fordi det er en klubstemning, man prøver at skabe på de hoteller. Så udover at vi arbejder en masse, så er der også plads til at stå på ski. 4 til 5 dage om ugen er der plads til skiløbet. Vi har en fridag om ugen, hvor du kan stå på ski hele dagen. Og så er det ellers koordineret ind alt efter, om du har en morgenvagt, så du kan stå på ski om eftermiddagen, eller en aftenvagt, hvor du først møder ind klokken 5, og så har mulighed for at stå hele dagen. Og når det nævnes, så skal det forklares, at det her det er et arbejde, man kommer ned til. Det hele er ikke bare sammenhold, at nu hygger man sig sammen med de andre, og vi nu står på ski sammen. Det er et arbejde, og det er egentlig et fuldtidsjob som hotelpersonale ned i et skisportsted. Og det er hårdt, og der er mange timer, men selve sammenholdet vægter højere end selve ideen med at arbejde, fordi du har en helt anden social forhold til det. For selvom at du står op klokken 5 om morgenen og skal møde på arbejde klokken 6 eller har fri klokken 12 om aftenen, fordi du har stået i baren, så er det sammen med de mennesker, du har det godt sammen med. Og det gør bare det hele lidt lettere og lidt sjovere. Og bare det at stå op og kigge ud af vinduet og have alberne omkring sig og alle bjergene og tænke, at det kan godt være, at jeg skal op klokken 6, men klokken 2, så kan jeg komme ud og stå på ski. Det gør lige pludselig dagen lidt lettere end en normal arbejdsdag i Danmark. Og du er helt sikker på, at du rammer noget godt sådan i hvert fald et par gange om året.